Velkommen alle sammen til vores podcast, der er lavet i sammenhæng med SO-projektet 2013 om broer, hvor medfølgende er Esben B. Andersen, Nikolaj Anker, Robin B. Hansen og Hans Henrik Jensen. Vi startede forløbet med at lære om vektorer og hvordan man måler kraft. De fleste af os i gruppen havde desværre problemer med at forstå det, men Robin havde godt styr på det, og vi kunne derfor komme til denne konklusion til sidst, at når vi har den samlede vægt og tyngdeaccelerationen, kan vi ved hjælp af sammenligning af kræfterne i FA og FB finde F, der er den egentlige kraft i hver stang. Vi lavede også en matematikaflevering, hvor det handlede om at beregne på parabler angående brokonstruktion. Her skulle vi ud i nogle lidt knudrede ligninger og programmer, vi ikke havde så godt styr på. Derefter skulle vi lære at bruge mindmap som notatark og fik et program ved navn FreeMind, som vi skulle bruge til at lave et mindmap over den fremlæggelse, vores lærer havde om moderne brobyggeri. Vi skulle derefter lave et begrebskort, der er et mere avanceret mindmap med aktivitetsbemærkninger imellem de forskellige informationsbokse. Da det kom til, at vi skulle lave papirbroen, havde vi nogle problemer med at gøre den stabil, da vores idé manglede noget pynt. Broen måtte nemlig ikke kun være kørebane. Vi havde sat meget fokus på styrke, men valgte at lave det en smule hængebrugsagtigt, så broen kunne få mere støtte. Da det kom til det, at vi skulle have nogle idéer om, hvordan vores bro skulle bygges, så ville vi fokusere på, at den var meget stærk, fordi vi havde fået at vide, at det var meningen, at noget skulle køre over. Vi havde ikke ventet, at det bare var den her lille klods, som Willem havde skåret ud, der skulle sidde på til at trykke ned på et enkelt punkt. Så derfor var vores bro ikke så kraftig i midten, hvilket resulterede i, at den meget nemt bare bukkede nedad, fordi vi havde fokuseret på, at kraften skulle spredes. Det kan man også se på vores snore, som skulle holde hele broen, og ikke bare midten af den. Hvilket så ud til, at det var egentlig det, vi skulle have fokuseret på. Vi tænkte en del på, hvordan vores bro skulle designes, og da det så endelig kom til den endelige test, kunne man se, at vores bro meget nemt bøjede. Det tog omkring 6 kilo for at få den til at bukke, og det endte simpelthen med, at Willem kunne puste vores bro ned, som I kan se her og nu. One more depending on a prep, and we all look away, people pretend. Og lige inden I ser vores video af, hvordan vores bro blev testet, så skal det lige siges, at vi havde lidt problemer med mangel på træ. Spændingen stiger. Kan jeg lige bede om en trommevirvel?